Hej alle sammen og velkommen til den her video. Mit navn er Lise, og jeg hedder Rikke. Og vi er begge to 17 år gamle. Ja. Til dagligt der går vi ud på handelsskolen i Nykøbing F, hvor vi er i gang med EUX. Ja, og jeg kommer fra en lille by, der hedder Lillebrand, hvor jeg bor med min mor og far, og mine to søskende, min søster på 20, og min lillebror på 12. Og jeg bor alene med min mor og min far. Jeg har en lille søster, som bor i pleje, og så har jeg en bror. Ja, til hverdag elsker vi bare at være sammen og hygge rundt. Jeg elsker at bare gå op i byen bare for at prøve tøj uden at sikkert købe noget. Ja. Bare rende rundt, Gå på café. Nej. Vi har aldrig været på café. Jo. Ja. I vores fritid, der er vi egentlig bare mest bare sammen og stå, for der er ingen af os, der er fyr på. Vi går rigtig meget i byen og holder rigtig meget af det. Vi elsker at møde nye mennesker. Ja. Man er åben på en helt anden måde, end man er, når man er ældre. Vi kan rigtig godt lide at seriøst. Vi drukker! Vi er meget spontane. Vi er ikke til det der med, at man skal planlægge minut efter minut. Er vi ikke så gode til at planlægge ting? Det sker lidt, når det skal ske. Vi er altid kendt hinanden, men og nu der er vi bedste veninder. Så hvis I har nogle idéer til, hvilke videoer vi kunne lave, I gerne vil se, så kan I bare skrive ned i kommentaren. Ja, så kigger vi på det. Vi har også lavet en Instagram og en Snapchat, og I kan finde den her. Lige der. Ja. Så skriv med. Vi håber, at I vil følge os, og I kan lide den her video, og sørge for, at vi kommer godt i gang. Hej hej!